Hvad, Philip og Tassi, hvad tænker I, vi skal i dag? Hjem. Philip, din nar. På druk. Det kunne vi også gøre. Vi skal ind og tusses. Ja, og hvad ellers? Fields. Shoppe. Ja, og jeg tænker også, I to pakkeæsler. Jeg tænker, Philip, han har større æsler. Ja, ikke? Jo. Det er i hvert fald planen i dag. Jeg er meget svag, så den tager Philip. Den. Ja, ikke? Jo. Det er jo derfor, vi har en mand med. Ja. Eller mand og mand. Det vil man sige. Det lyder godt, Tasha er svag. Altså, jeg er godt, at man kalder mig pivskiv, fordi jeg har været skuldekræm på, men... Fik set, der var jeg inde ved tatoen, og den ser sådan her ud. Så nu er vi på vej til Fields, hvor vi skal have noget at spise og lige kigge på, hvad dagen ellers bringer. Det var skide godt, og jeg har fået en tattoo. Det var hårdt, og det gjorde ondt. Så ja, jeg har nok øm i armen i et par dage, men super tilfreds. Så nu tænker jeg bare, at vi kommer mod Fields, og så må vi se, hvad resten af den her tur den bringer. Tommy, han havde den på maven. Tror du så ikke, at jeg har glemt den? Ja, så kommer jeg til at riste. Kommer den ikke snart? Så hvor mange gange er det, vi er hernede? Tredje gang? Fjerde gang? Okay, så når, vi tager en kop kaffe på Starbucks, og så går vi i... Only. Ja, vi går i Dijkman og Only. Så trænger der kaffepause, inden vi shopper videre. Hej venner. Det I lige har set er mig, der går ind i Fields. Jeg er i kø. Det I lige har set filmet, jeg er ikke så meget af ind i Fields, fordi det var mange mennesker. Det var lidt, hvad kan man sige, pinligt og akavet at filme sådan. Jeg er ikke så tryg ved at filme i offentligheden. Så ja, men jeg håber i hvert fald, at I er nyt lige at se af mig, der var i Fields. Jeg tænker, at nu vil jeg lige, inden jeg slutter den her video af, tænker lige, at jeg viser jer, hvad jeg fik købt. Og det bliver sådan, at jeg har lidt, jeg har ting rundt omkring, så jeg tænker bare, at vi starter fra en ende af. Vi kan lige starte med den trøje, jeg er på. Det er bare sådan helt basic, almindelig trøje. Som egentlig bare går ned her. Jeg ved godt, jeg er svært at se, fordi det er et sæt, jeg har købt. Men det er bare sådan en stor oversized t-shirt, jeg har købt. Sådan sweatshirt, jeg manglede. Og matchende bukser og nye sko købte jeg også i H&M. Så det fik jeg faktisk også købt i H&M. Så der tænker jeg, at vi starter nu, hvor vi lige er gået igennem det outfit, jeg har. Men hvis vi lige sådan skal gå igennem skoene, er det bare dem her med lidt plus her. Og der står bare sådan, ligner lidt sådan almindelige vinterstøvler, kan man godt kalde det. Hvis I kan følge mig. Bare sådan en kæmpe buff.
Og så et par sådan set hyggetøj. Har jeg også lige fået købt mig. Så ja. Men jeg tænker bare lige, vi går videre til næste. Og hvis vi så går videre. Jeg viser lige H&M bagefter. Men her. Den. Sådan her ser den egentlig ud nu. Det var den første ting, jeg købte. Min tatovering. Jeg er meget tilfreds. Den tog 2 timer, man lavede, og jeg havde 2 pauser. Og da den så var købt, gik jeg ind i min første butik. Den er tung. I sidder nok og undrer jer over, hvad det her er for en kasse. Men det er for The Body Shop, og det er deres julekalender. Så er jeg begyndt igen på at samle julekalender. Nu er det ved at være tid igen til det. Ah, mase mine fingre. Så ja, men I kan se en pose her, den tænker jeg lige, vi går igennem. H&M. Noget af det er for Bilka, noget af det for Elgiganten, og sådan lidt af hvert. Men det her, var egentlig bare ...25, hvis I kan fornemme det. Som jeg skal bruge til min 25 års fødselsdag i næste måned. Her var, hvad jeg købte i Elgiganten. Det var lige, hvad jeg fik fat i. Det er egentlig nogle AirPods, som jeg har ønsket mig. Så dem har jeg købt. Så købte jeg Red Bull. Undrer nok ikke nogen. Og købte jeg også for Bilka. Jeg springer lidt, fordi jeg rodede rundt og viste de ting til de andre, så det er bare sådan helt basic, almindelig toilettas, som jeg tænker vil være god rejsestørrelse til, når jeg bare skal make-up med eller et eller andet hurtigt. Kontaktlinser, ur og sådan smykker. Så er det en fin lille rejse, så det manglede jeg, og det købte jeg. Så det var egentlig meget lækkert. Og så købte jeg faktisk den her grå hættetrøje. Med hætte på. I en størrelse small til næsten 200 kroner. Så den var egentlig meget lækker at købe. Og en dejlig stor varm track i sådan hvid, hvis man kan fornemme det. Den har jeg også købt. Og jeg kunne ikke vælge, så jeg har den også i sort. Og så har jeg manglet jeg mig en hvid, som hvid langt af mig, så købte jeg også. Og fik også købt en grå og benvarmer. Ja, jeg er en, der godt kan lide benvarmer. Så kan I kalde mig gammel, I kan kalde mig old. Fordi jeg fik hørt fra nogen, at det var sådan noget, kun gamle mennesker brugt. Men så må jeg æde, at du må være gammel, fordi det kan jeg godt lide. Og så har jeg været i Jysk, men jeg har pakket den ud, for jeg skal sove med den i nat. Men jeg fik købt mig sådan en seng her. Sådan en madras fik jeg købt inden for det her mærke. Men den er selvfølgelig pakket ud og ligger over i min seng, så jeg glæder mig til at prøve i nat. Jeg ved godt, det bliver et langt hårdt beklær, men det var mange ting. Så var jeg i Deichmann og købte sko. Dem har jeg haft på, så derfor ligger de ikke i æsken. De er her. Bare som på støvler. Med en meget fed hæl og en størrelse 36. Der er ikke noget inde i her andet end det. Er sådan noget her. Så ja, dem glæder mig meget til at bruge.
og sådan en rigtig fed til par sneakers og sådan. Jeg har et par, jeg købte sidste år, hvor det bare er helt her, så, altså hvor den går. Sådan, hvor er lynen og sådan her går i stykker, så jeg håber ikke, at jeg går i stykker. Det vil jeg blive ked af det over. Jeg springer lidt rundt, jeg ved det godt, jeg håber ikke, I synes, det bliver for indviklet. Jeg viser bare alt på en lidt underlig måde, jeg købte. Jeg er ikke styr på, hvor jeg er været fra. Skoene er dig, men nogle af tænd. H&M-tøjet her er fra H&M. Red Bullen på Bilka. Airpods'en er fra Elgiganten. Og jo, det sidste, der kommer nu, det er Bilka, og så har jeg normal til sidst. Men det undrer jeg nok ikke. Det vil undre jeg, hvis jeg ikke kom ind i normal med et indkøb i normal. Jeg skal købe mig en hårtør, som jeg tænker vil bruge, når jeg på et tidspunkt skal bade igen. Når jeg lige har været, og så købte jeg mig en powerbank, fordi jeg har en, men den er ved at gå i stykker, tror jeg. Og så glæder jeg mig faktisk til. Ja. Jeg skal også have farvet hår, så det tænker jeg, jeg vil gøre i morgen. Forhåbentlig at bruge min nye føntør. Og en ny oplader. Det var i hvert fald, hvad jeg fik købt i Bilka. Jeg tænker lige, jeg finder den normal, og så kan vi lige gå igennem den. Kæft, det her det bliver hårdt. Så jeg sætter mig lige på en anden måde. Så tænker jeg, vi går ned i normal, hvor jeg også købte en pose. Jeg kunne ikke have mere i de poser. Jeg har købt servietter. Der er nogle af de her ting, det er en julekalender, noget til en julekalender til en, som godt kan lide lilla. Altså, jeg tager dem ikke for, hvordan de så ud, men jeg tager dem på grund af farven. Jeg vil lave en julekalender med lilla ting til hende. Hun kan godt lide lilla, så det er mit tema. En lilla tema til hende, når hun er så med mig, som faktisk kender mig så godt. Så ja. Derfor har jeg også købt et lilla pandebånd. Jeg ved ikke, om hun synes, det her er sjovt eller ej. Men det var lilla, tænkte jeg, og så er det sødt med de her to ører. Så derfor tænkte jeg, så skal hun da have et lilla pandebånd. Jeg ved godt, det måske er ondsens, men jeg synes i hvert fald, det var i hvert fald lilla, og det var tanken, at det skal være noget lilla. Det var også derfor, jeg fandt denne her. Inde i København, inde i Fields, en lilla af dem, som lilla. Hun kunne være sig. Og så købte jeg, hvis vi er over hende endnu, jeg købte en lilla, den her i lilla til hende. Og så fandt jeg denne her i lilla til hende derinde. Jeg var i tvivl om, hvad for en hun skulle have af dem, så derfor valgte jeg at købe begge to. Så havde hun noget at vælge imellem. Den ene er lysere end den anden, så det var i hvert fald. Og til hende. Hendes adventskalender gav jeg hende denne her, tænker jeg. Det var en parfume, jeg desværre ikke duftede til den. Men der stod Love You, så jeg tænkte, at den ville passe perfekt til hende. Jo, og til hende, og det sidste, det er mit eget private. Så købte jeg en lighter, fordi jeg tænkte, der var byer på, og det var lilla, det var også egentlig normalt, man kunne købe den, så derfor tænkte jeg også at købe den til hende. Og så kommer vi ned til det, jeg har købt. Det er faktisk mindre, end jeg plejer, når man tænker på det, jeg lige har vist jer det til hende. Det er sådan, halvdelen af det her hende skæver, og det sidste her, det er bare mit. Men jeg fik købt denne her. Og sådan en mundspray, men jeg tænker lige, at vi prøver den her, bare for sjov skyld. Jeg har aldrig kunne se dem derinde, så. Godt lige. Men så ja, men I ved også, i nogle videoer siden, jeg ved ikke, om jeg kan spole tilbage til den video, hvor jeg satte dem her i, hvor jeg købte maskinen til dem.
Og min var ved at løbe tør, så det tænker jeg også, at jeg vil sætte den her i aften, fordi jeg tænker, at jeg vil gerne snart sove. Så ja. Men dem har jeg i hvert fald købt. Og det sidste, jeg købte, var min hårkur for. Men det undrer jeg nok ikke. Det var egentlig alt, hvad jeg havde for den her fornøjelsestur med mig. Jeg håber, I har nyttet sig med, og jeg håber, at vi ses næste gang. Og tak for, at du ser med i den her video og min koncert. Hvad skal man sige, TikTok og sådan videre, står enten inde i videoen, som I har set, eller i slutningen af den her video, eller så står de fleste af tingene, hvem jeg er, så videre med min alder og min TikTok og Instagram, ned i beskrivelsen. Vi ses næste gang. Hej hej.